Hjort? Ja. Der er ikke nogen hat med? Nej, det har vi faktisk ikke taget med. Det er fint nok. Hvad er klokken? Det er kvart over. Og det var en halv time. Jamen jeg har bare lukket ind til. Det er en halv time, 35. Nej, det er ikke den med nemlig. Vi løber bare rundt og... Det er for gammel med os. Prøv lige så lukke. Ja, derovre. Klart, den udvikling og tilpasning, som jeg har gennemgået i de sidste 30 år, skulle gerne have udviklet mig fra noget, som selvfølgelig var ungt og fyldt med uvidsheder, til noget, som egentlig er blevet til noget med vidshed. Og vidsheden om det, der ligger foran, den har jeg det fint med, og ser frem til det, og frygter det ikke. Det er muligt, og viljen, den driver tingene langt, ikke? Så man kan sige, never give up. Kom, gutter. Kom. Ej, hvor er det flot her. Jeg har faktisk ikke så gode støvler på, som du har. Kan jeg finde smudsten? Ja. Bare det her måske rav. Nej, man kan altid tygge i det og se, om der er noget. Det er svært at sige, hvor ravet er henne. Kom, Bella. Christian. Hvad vej skal vi gå? Problemet er, at når han løber opad, så går det fuld knald. Og så når vi andre løber nedad, så løber man jo sådan lidt af. Så løber han endnu hurtigere. Nej, det gør jeg fandme ikke. Så der er ikke nogen pauser. Og så har vi haft sådan 3 stigninger eller den der. Så lige så meget en... vores selvdisciplin, som jo så jeg som regel overholder. Nu har man det jo godt, altså nu fik man ligesom løbet det hele ud af systemet, ikke? Men altså, man kan faktisk mere, end man tror, også på de her ture. Yes. Nå, next stop. Ready or not? Ja, det er 12. Knap at huske, men altså... Men... nej. What? Jeg tror, han kunne man sige, han, hvad siger man, brødfødede mig. Det var et stykke af gangen. Så lige så stille åbnede han sig gradvis for hans verden og den virkelighed. Fordi på en måde, det var ikke indtil den første gang, jeg kom til Danmark, og det var nytårsaften, den første. Og han trådte igennem døren i fuld regalier. Og jeg bare tænkte, holy... Nej, det kan jeg ikke sige. Så jeg tror, den måde, han støttede mig i den rejse, var ved at åbne op og vise mig hans virkelighed. Så der vil ikke forstå en mundfuld. Det vil ikke noget, man vil løbe skrigende fra. Ja, det var godt. Jeg laver en Snapchat fra DR. Fra DR? Ja, for alle de unge. Ja. Kunne du tænke dig at være med i 10 sekunder? Det kunne jeg godt. Nej, hvor dejligt. Skal jeg så have den af, eller må du holde den? Ja, tag den af, eller den er så gammel, så jeg brugte den også, da jeg var lille. Du vil ikke have den på? Nej, tak. Jeg glæder mig rigtig meget til aften. Undskyld, jeg er ikke klar. Skal det ikke lyse rødt? Værsgo. Deres højhed, glæder du dig til i aften? Jeg glæder mig meget til aften. Det er en stor dag, stor aften for sporten. Og det er vigtigt at se med, og det er vigtigt for alle jer derude, der kan lide sport, at... Perfekt. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at stille dig et spørgsmål mere. Ja. Jeg ved ikke, om du skal vide det, på forhånd. Hvis det er noget med sport og den her aften, det er noget med sport. Så er det okay. Det er helt meget noget med sport at gøre. Simpelthen. Det ville de ikke. Ville de ikke bare hellere have været fodboldspiller? Ja, jeg tror, jeg ville være astronaut, da jeg var lille, for at være helt ærlig. Astronaut og prins? Ja. Perfekt kombi. Men jeg bliver ikke den første... Nå. Det er godt. Tak. Ja, no worries. Ja, selv tak. Ja, ja. Der er ikke noget opslagsværk, som hedder, hvad kan jeg blive, når jeg bliver stor? Det kan jeg huske, da jeg gik i gymnasie og folkeskole, der gik nogle af mine kammerater, de havde den der sådan en tyk bog, hvor der stod, hvad kan jeg blive? Det var sådan det bedste opslagsværk, man havde som ung, og meget sådan uvis og uvidende omkring fremtiden. Så det er klart, så den brugte jeg jo meget lidt, men... Der er jo heldigvis ikke nogen manual på den konto der. Der er virkelig nogle overleveringer fra ens forældre, som i deres tid også har fået overleveret diverse retningslinjer og historiske fakta og traditioner, ikke mindst. Og det var også lidt sådan, som jeg oplevede. Meget af det kunne også, for mig vidt vedkommende, læres ved at være på arbejde, officielt arbejde, repræsentere sit land. Det var sådan en god lavkage, som langsomt blev bygget op. Vil du komme her og line op nu? Hi. How are you? Good to see you again. How do you do? Ah, very good. We're back. Hi. Thank you for coming. Yes, of course. Ah, Minister, thank you for coming, ma'am. I'm fine, thank you very much. How are you? Great. Good. I'm very well. I must confess, I was like expecting some older person. No, that's not what we do here. God aften. Aften. Vi er ude til biogas. Biogas, ja. Biogasanlæg. Ja. Jens Jørgen Helts, projektleder ved Kombigas. Ja. Det er også, der er leveret. Svarer til en 2CV, der flyver. Så prøv at forestille dig det. Lige så sikker, ikke? Ja, lige så usikker. Ja, præcis. Ja, helt godt. All right. Oh. Mrs. Mayer, thank you for attending us. Hvor skal vi stå sådan her med... Hvor skal ryggen til? Eller hvor går vi derop til? Hey. Og denne gang har jeg en hilsen til dem fra deres far og vores fabrikant. Jeg ved det. Nå ja. De sidder ude i Vietnam og spiller bridge i øjeblikket. Og de er stadig derude i Vietnam. Ej, hvor sjovt. Genialt. Next time I'm going to dive with those sharks and then bring my two sons with me. And scare them. It's scary. That's what I heard. Minister. Oh, all protocol observed. I love it. You say that. Yeah, I love that. I love it. I think it's the right thing to say. I like that. Hello again. Sir, how do you do, sir? Good to see you again. Excellent. You have it? In the box. Dengang, da Frederik blev født, det var jo på et tidspunkt, hvor man ikke vidste på forhånd, hvad man kunne vente sig. Og da jeg vågnede op der, så var der altså en dreng. Det kan jeg huske, det var sådan en spændende og vidunderlig tanke, at her var den, der skulle følge efter mig, men især efter min far. Og det var så den, der engang skulle være konge i Danmark. Jamen er ligesom at være forudpeget til, eller at være udpeget på forhånd til at skulle overtage et land en dag, og en trone vil nogen også kalde det. Det virkede selvfølgelig med mystisk på mig, og det gik lidt op for mig da jeg var en 10-12 år gammel, de år der, at der var noget, som ikke var ligesom alle de andre klassekammerater og venner, man havde ved siden af skolen. Og så var det lige pludselig, du er lidt anderledes end de andre alligevel. Så det skulle jeg lige finde en såkaldt modus, vi vendte på. Jeg skal lige overhente noget brænde her. Fylder I noget brænde i den her? Åh, den her. Jeg tager bare et eller andet. Godt. Tak. Ikke mere, så kan I lægge et par stykker op der. Ja, det er godt. Stærk mand. Man starter med det tynde først, inderst. Prøv at komme med de mindste stykker først, Vincent. Kan du finde din? Og noget bark også. Godt, det der, det skal vi starte med, ikke? Præcis. Se lige, om det virker der. Så starter vi her. Prøv at se det her. Prøv at se der. Prøv at se der, Vincent. Og gutter. Sådan noget her, det kan næsten altid tænde, uanset om det er vådt eller tørt, fordi der er noget harpiks i det, som gør, at det brænder meget let. Det er rigtig godt at tænde op med nederst, ikke? Ved du, hvad der sker den 8. januar? Nej. Prøv at se, nu brænder den. Vincent, prøv at komme og se her. Så er der ild i det her, ikke? En kopper og en ej på 8. Må vi nu gerne gå afsted? Hvorhen? Til vores hule. Til hulen, ja. Blev de trætte af det? Hvad? Så blev de trætte af det. Du var dygtig. Så ligner jeg en hund. Nu kører bussen. Det blev en stor forandring for mig, og derfor i højeste grad også for børnene, da jeg blev dronning. Og jeg blev jo pludselig en mor, der havde meget mere om ørerne, end jeg havde haft. Så jeg har jo ikke haft så meget tid til dem, eller givet mig så meget tid til dem måske, som man kunne ønske, og som det sikkert ville have været vældig godt for os alle sammen, om jeg havde. Men det blev altså ikke sådan. Men jeg var vældig glad for de to drenge, og jeg kunne jo selvfølgelig dem også allerede som små, hvordan de udviklede sig. Som 8-årig, der blev mine fødder større end hans, og som 10-årig voksede jeg ham over hovedet. Det var sådan en total sejr for mig, ikke? Hvad kan vi bruge det til? Ikke specielt meget, men for sådan nogle små nogen der ja, det var så der, hvor jeg havde mit. Jeg tror egentlig aldrig, jeg virkelig satte mig ned og forklarede det, men det er sådan noget af det, der kom hen ad vejen, og man snakkede lidt om det her og lidt om det der. Jeg var nok ikke så præcis i min meddelelse til ham om det. Det tror jeg faktisk ikke, jeg var. Da jeg i 78 fik at vide, at jeg skulle rage Schackenborg, der spurgte Frederik, hvad skal jeg så have? Der kan jeg huske, der svarede jeg sådan mere eller mindre bramfrit, du skal have hele resten. Og det var jo sådan helt rigtigt set. Men det er klart, at det virkede måske ikke helt på samme måde for Frederik. Det forstod jeg ikke rigtigt, og derfor var det sådan, hvorfor det, og hvordan det, og det der med konge, og det synes jeg var, ja, det var sådan lidt, det kunne jeg ikke forholde mig til det her. Thank you very much. Ladies and gentlemen, ministers, distinguished guests. Thank you very much for giving me the stage. The conferences and I are excited to learn and support a business delegation of almost 60 companies. And together, you play a crucial role in making the world go around. We have to continue working on strengthening our relations as often as possible. How do we solve the current issues with migration? How to deal with climate change? Just to name a few. It is appropriate to raise the issue when speaking about energy. It is also about new opportunities that follow in the wake of change. But also something that requires responsibility. Let's find a path forward that will bring us all safely across the ice. Thank you very much. Jamen, der var sådan en usikkerhed på, hvordan jeg skulle gribe det der an, og det lå selvfølgelig et stykke dengang langt hen i fremtiden. Og så alligevel, så synes jeg ikke, jeg var helt færdig med de punkter, jeg havde sat mig for som ung mand. Jeg ville nå, jeg ville være mig selv, og ville gerne være sådan, gøre det sådan rimelig upåagtet. Det bragte en lidt i sådan nogle modfaser engang. Det er jo ikke nogen nem situation for et barn, og især ikke, når man er ved at blive ung mand, at have en for forhånd udstukket fremtid, som man ovenikøbet ikke ved, hvornår begynder, nemlig når han skal være konge. Og det tror jeg ikke, han synes var særlig nemt. Særligt omkring min 18-års fødselsdag, synes jeg selvfølgelig, der blev det virkelig rammet godt og grundigt ind. Der var jeg meget usikker på, hvad det var, jeg gik ind til og skulle ind til, og jeg så, hvorledes at på dagen og så frem efter, så ville livet være slukket, så ville mit liv blive slukket simpelthen, og jeg skulle lige pludselig til at opføre mig som en fuldblodsvoksen. Så det var meget ubehageligt, og samtidig var der jo ikke så mange, der kunne fortælle mig, hvad det egentlig var, det gik ud på, og hvad skulle der, hvordan var det, og hvorfor var det sådan, og så videre. Så man levede lidt der i en underlig, vægtløs tilstand, atmosfære. Man ville ikke skille sig ud, og det var måske den mest tydelige måde at blive skillet ud fra gruppen med, at en dag du bliver kongen. Og får jeg ikke lov til at være den person, jeg skal være, at gå efter det, jeg havde lyst til, at være den, jeg drømmer om. Kommer vi efter regentparret nu? Nej. Det er de kommer i krone 1. Okay, for det er så bare den store krone her. Ja, den er kommet ud før, så den ikke skulle køre hele vejen fra... Åh ja, det er rigtigt. Modtaget. Jeg er helt bange. Det var noget. Hold da, du er blå. Kom det. Hvordan går det? Det går fint. Goddag. Bonjour. Hvordan så var? Salam. Sabouche. Sabouche, ja. Hvad sker der den dag, det er ens tur og sådan noget, og man skal være regent? Altså, jeg valpen, dyret, det lille dyr, vil jo selvfølgelig følge sin mor i starten i dyreriet og gøre, som det gør, og løvinden og viser også sine løveunger, hvordan man jager og prøver at gå på lur og prøver at krybe sig ind på småbytter og sådan noget, når nu man ikke skal dige mere. Jeg så, hvad min mor gjorde, da jeg var yngre, og barn også, og under opvæksten. Jamen altså, på et eller andet tidspunkt, så tænkte jeg, hvordan skal jeg lægge mit, og hvordan skal hvordan kommer jeg videre i det her? Bienvenidos. Muchas gracias. We already saw you in Mexico. Yes, 3 years ago. Madame. Welcome. Bienvenidos to Denmark. Gracias. Jeg kiggede i den kalender her, som rundt altså, det er helt vanvittigt, det der. Skal vi prøve at finde, måske skal vi lave den der, hvad med den natur til Italien der? Bare os to. Så du kan passe på. Vi kan ikke gøre det i september. Nej. Åh, hun ikke. Eller vi kører børnene først. Vi siger Tivoli fra hvad? 14. Det kommer på, hvornår de slutter der. Det er enormt vigtigt, at man udforsker det, som interesserer en selv, og vokser og udfolder sig hver for sig. Så når man er sammen, bliver det endnu bedre. Og han har en stærk behov for at komme væk, at være sin egen, at være bare Frederik sammen med sine venner. Det var så 10 minutter til afgang til 160 km fordelt på 3 dage her, Arctic Circle Race, men vi starter godt, som jeg synes. Vindstille næsten og fornuftig temperatur, og det er i hvert fald i min verden ret behageligt. En ret god begyndelse. Mit udgangspunkt har altid været, at jeg har været glad for fysiske udfoldelser og det at dyrke sport. Og det kan jeg tænke tilbage på og huske helt, da jeg var en lille dreng. Altså, jeg elskede at hoppe og danse rundt, så bare glæden ved ligesom at være udenfor og mærke sig selv og bruge sig selv. Og den er så blevet opbygget gennem det at dyrke sport for mig. Og så da vi så endelig kom i den tidlige ungdom, og jeg først kom i militæret som værnepligtig, og havde 2 rigtig gode år der i hæren, der begyndte sådan den der association til, hvad nu hvis jeg kunne ende med at blive sådan en specialoperationssoldat. Det startede selvfølgelig mere som en drøm og et ideal. Så slog jeg det hen i mange år, fordi jeg tænkte, det er et utopisk drøm, som aldrig bliver til noget. Der har han grebet dybt ind i egen barm og set meget dybt ind i sine egne krystalkugler og sagt, hvor får jeg selv styrken? Og det startede nok med maraton, men jeg tror jo selvfølgelig, at frømandsuddannelsen var der, hvor han virkelig lærte det. Jeg kan huske som barn, hvor jeg læste Anders And-bladet, der var nogle gange, hvor Anders And skulle træffe et valg, og så kom der sådan nogle små engle og djævle, sådan nogle små skyer, som talte til hver sit øre på Anders And. Og den ene sagde, det der, det behøver du ikke, og du kan bare springe over, hvor geder leves. Og den anden sagde, nej, du må holde dig til de regler, der nu er givet, eller du skal gennemføre. Så er der som sagt den der engel, som prikker ind i skulderen og siger, nu må du gøre det, ikke? Og du kan godt. Da den så endelig lykkedes, efter små 9 måneder, så blev tingene bare så meget mere lettere i virkeligheden. Det modner en enormt, og det hærdede mig selvfølgelig også, både som fysisk, men det hærdede mig bestemt også mentalt til det værv, jeg skal varetage en gang. Skal I redde udenfor med noget ringredning? Hvorfor går det hen derude bagved, Bella? Ja. Ja, vi kommer og ser, ikke? Det er sjovt. Det lyder godt, skat. Se, der er en hest. Der er 2. Der er 3 heste. Hvad er brøndtøj? Ja, den tager lidt også i skoven, ikke? Jeg prikker meget med i skoven. Næste år. Jeg kan virkelig se en muskel. Jeg får den lavet, så det er. Jeg har den. Ja. Sikke en dag. I love it. Prøv at se, vi redder et trav. Skal vi prøve det? Du kan mærke det overfor, men ikke? I formiddagsuddannelse vil man have personen ud forbi områder, som man aldrig nogensinde kommer til at møde igen efterfølgende i livet. Med det i ballast, så kan du sige, så kan eksempelvis så det at gå på Langerneski i Grønland på Arctic Circle Race. Det gør, at nok er du træt den ene dag, og enkelt time kan du sige, det er, nu synes du, det er hårdt. Eller, du er træt at gå op ad en bakke i sildebensformation. Men det bliver aldrig så hårdt, som det, du var igennem i frømandsuddannelse. Og jeg tror især, at udover det fysiske, så lærte det ham også, at han har lært sig selv at kende i dybden. Han har blevet klar over sine egne ressourcer, hvordan han kan sætte sig et mål og bide sig fast. Det er den sejr, han kan give sig selv. Det er det succeskriterium, man har. Altså, hvis jeg klarer det, jamen, så vil det andet forsvinde. Og så stiller han sig selv udfordringen, og så gennemfører han det. Så ved jeg i hvert fald, at jeg kan godt, hvis det virkelig kræves af mig. Og jeg har gjort det i det yderste tilfælde med frømandsuddannelsen. Jeg har kæmpet for noget selv. Det har været det, som jeg også har søgt efter lidt. Nu kan jeg fortsætte, uden at skulle tænke på, hvem jeg er. Nu vidste jeg, hvem jeg var 100%. Lad os få endnu mere ud af livet nu. Hej, Rødder. Jeg vil gerne se alt muligt godt. Christian, kan du ikke også vise, du kan springe? Kan du vise noget, Christian? Jeg skal se Christian. Springer din hest? Ja, det gælder om timing, ikke? Man skal føle, hvornår hesten springer, ikke? Skal du ikke have højre side? Prøv at holde dine tøjler ordentligt. Ja. Nej, Christian. Tommelfingeren yderst. Og så imellem bare... Christian, må jeg lige vise dig? Må jeg hjælpe dig? Ja. Er du klar? Starter vi sådan her. Starter med at ligge sådan her. Ja, og så lægger du den anden her, sådan her. Prøv at se. Christian. Jamen, er det sådan her? Nej. Det er sådan der. Venstre først. Prøv at åbne din der. Nej! Lad os få noget cirkusartist. Nå, nu vil jeg prøve. Nej, det er min tur. Nej, nu er hans tur. Hvorfor skal jeg være sidst? Fordi du løb med den der. Må jeg skulle være efter Vincent? Er det min tur? Jeg gjorde det bare. Ja, jeg så det. Altså, du plejer så der. Men Christian, vi skal måske få dig til at spille lidt mere, når vi kommer hjem og finde nogle turneringer til dig også. Ja. Kunne du tænke dig det? Det er ret sjovt at spille kampe også. Hør, du skal lære, hvad skal vi sige til Christian Santiano? Du skal lære at lave en ordentlig serv. Det kan jeg også gøre. Mm. Men på sigt, når du bliver lidt, eller så snart vi kan, så skal du faktisk, det man skal prøve at lære, det er, at man skal lægge den helt heroppe. Jamen, altså helt deroppe. Og så skal man helt ryggen op sådan der. Sådan der. Det du gør nu, du gør sådan her, og det er ikke noget forkert i, du gør det godt. Du gør sådan her. Bum. Ja, jeg gør sådan. Men i virkeligheden skal man tænke på, den der, ned og ligge sådan her, og så bang henover. Kan du se mig? Når den kommer ned, og så... Ja. Og sådan her. Ja, præcis. Jeg prøver lidt. Normalt med... Jeg prøver. Ja. Ja, super! Banen er ujævn. Ja. Hvor satan, mand. Og vi skal prøve det næste år, faktisk, så tager bare et par gummisko på. Previously pointed out, this park will... Hvordan går det? Kan du holde dig af nerverne? Det kan du morgen træne på et sæson. Hvorfor skulle du ikke krammer der, mand? Because we're about to bring you the bronze medal ride-off in the men's team. In the home straight, please now welcome the team of Denmark. Jeg synes godt, jeg kan sætte mig ind i mange, eller i alle atleternes mentale vej for at nå til det her. Ja, okay. Noget, de har brugt i tusindvis af timer på og tilsidesat. Alt andet undtagen træning og fokus på at nå hele vejen til toppen der. This Danish team under maybe a little bit of pressure, but they're riding so well right now. 2 laps of racing to go. We have got 1 lap of racing to go. Ultima volta per il ciclista. It is bronze for Denmark. Der er en dynamik og en summen og en forventning og spænding og forhåbninger, som jeg ikke oplever andre steder. Og det går direkte i min hjertekugle at se selvfølgelig danske atleter, som kæmper sig op igennem kvalifikationen for så til forhåbentlig til sidst at stå på podiet. Hvis er det den her? Det er Lasses. Står det der? Hvad giver han kører? Gear? 56-14. Og Lasse kører 57-14. 57-14. Man får virkelig lyst til at køre derude igen der på batteren. Man må se, at jeg kører. Det er helt vildt fedt, jo. Uden sammenligning ellers. Bestiller du kaffe eller noget? Man kunne godt fortsætte for at holde den på den positive tone heroppe. Ja. Vi er stolte af jeres indsats. Godt. Nu er I her, og det skal I være stolte af. For vi er stolte af jer. Man kan også bare slippe det der. Boom. Hos mig såvel som resten af Danmark. Hos mig såvel som resten af Danmark. Ja. Det bliver lidt kortere på den måde. Kære atleter og sportsentusiaster, for det er vi alle sammen, uanset titler. I aften er det jeres aften. I er om nogen det ypperste repræsentanter for Danmark. I er med ved OL. Det hotteste er ikke det hotteste, men en eller anden form for det hotteste sted at være, hvis man er sports. Hvis man er det hotteste sted i verden lige nu, hvis man er atlet. Hvis man er atlet. Ja. Og nu er jeg her. Og det skal I være stolte af. For vi er stolte af jer og jeres indsats. Danmark følger jeg med spænding. Så sådan som... Og tager del er... Tager del... Hvad er det? Er det sukker? Har sukker? Det er... Og det er det der underlige... Ja, jeg skal ikke have sukker i det her. Er der noget, som jeg har lært i min tid i idrættens verden, jamen så er det, at der er ingen som jer atleter, der kan tage et nederlag og bruge det som et brændstof til kampen om den næste sejr. Med disse ord, så synes jeg, vi skal løfte vores glas og skåle til atleterne. Ej, hvor er det godt vejr på det seeren. Det er helt vildt. Nu skal vi have popcorn. Så godt, Billis. prøv bare at holde den stille lidt. Jeg var ikke til at blive stille. Skal bare ikke blive forbrændt, det er rigtigt, Bella. Jeg tror, du gør det rigtigt. Okay. Familien er kernen i Frederiks tilværelser. Okay. At skabe en familie, som er stærk sammen, er gode sammen, kan opleve verden sammen, kan vokse sammen, udvikle os sammen. Ej, nu kommer jeg på, ja, sådan der. Ej, det er flot. Jeg kan dufte popcornen. Og man kan mærke, at det giver ham en fundament, en styrke. Det betyder, at han kan være den, han er. Bare kør den, Bella. Skal vi have kakao nu, skat? Skal vi have flere? Nu er jeg mig. Ej, det skal bedst hold. Ja. Jeg vidste allerede før jeg mødte Mary, at jeg ville selvfølgelig gøre det anderledes end den måde, jeg blev bygget op på. Altså inden jeg mødte Mary, så ligesom så var vi jo rørende enige om, at vi skal bygge familier sammen, en tilværelse sammen omkring vores børn, når de kommer og måtte komme. Og det er en fornøjelse selvfølgelig at kunne have, at kunne dele kærlighed, den kærlighed, som de skal have. Og det er jo selvfølgelig en ting, som jeg er lykkelig over at have opdaget. For mig er det bare det er en kæmpe øjenåbner. Selvom der er tryk på, ikke? Og der er mange, der gerne vil høre os og ses og have ens opmærksomhed. I skal hellere tænke på, hvad taberen skal lave, for det bliver en af jer. Nej. Ikke give op. Man kæmper til sidste hug. Ægteskabet går jo ud på, at man egentlig også udvikler hinanden, men også at man udvikler sig selv af at være sammen med sin partner. Det øjeblik, han sagde, om jeg ville møde Mary Donaldson, så var jeg jo klar over, at det her, det var noget, det var virkelig alvor. De følelser, som lå inde i ham, over for sin brud, over for hele landet, over for både de store forventninger, der var, men også det, at nu kunne han for alvor sige, nu er jeg selvstændig, nu er vi mand og kone. Alt det der, det kom op i ham. Jeg kan stadigvæk se hende stå der. Det var en lun dag, og hun så så naturlig og så ligefrem ud, og den sødeste optræden. Og ikke ved at krybe i et musehul samtidig. Jeg var meget stolt. Han var sådan en buket blomster, der var lige ved at springe ud. Men han vidste, at det måtte ikke ske før det helt rigtige timing. Det, hvor jeg så er nu i dag, er jo lige så meget også i kraft af min hustru, Mary, som jo er jo fantastisk til ligesom at formfuldende en, kan man sige. Ja, hun er særlig som om hun var skabt til det her værv. Ja. Fordi hun vil det, og det er spændende, hun elsker det, og det er bare en glæde at kunne have sin bedste rådgiver og sove ved siden af sin bedste rådgiver. Hjertelig velkommen. Jeg forestiller mig en kort briefing efter deres ønsker, vil jeg sige. Først og fremmest er vi jo rigtig glade for CEPA'en, som jeg briefede ministerne om her til morgen. Så er det en realitet, når man siger, at kongehuset åbner døre. Så det synes jeg er vigtigt at få sagt, at det, at de er til stede hernede, har gjort, at en række møder, som jeg i hvert fald har kæmpet for at få i rigtig lang tid, pludselig har kunnet lade sig gøre. Det er selvfølgelig også noget, som ministerne var glade for at høre, fordi det viser også, efter min mening, at beslutningen om at gøre det er rigtig. Men jeg ser det egentlig også, fordi jeg jo godt ved, at der har været meget polemik i Danmark om det, og en vanskelig situation for dem at tage ned til. Men det har åbnet døre, og det vil det her, besøg også vise. This is a very exciting time for both our countries, I think. Have signed up to meet and network with the Danish companies. The Kingdom of Denmark, we have the shortest, we can have fresh milk, which is only 10 hours old from the cow to your cornflakes in the morning. 10 hours, you get it. It's amazing. Not even in France or in Germany. That's fine. Excellencies, distinguished guests, today we celebrate the opening ceremony of the Danish trade promotion visit to the Kingdom of Saudi Arabia. The Crown Princess and I are on our first joint visit to the Kingdom of Saudi Arabia, and we are delighted to be heading a delegation of prominent and innovative companies from the Kingdom of Denmark. Lige venter. I have pictures, my wife. Jeg skal ned. Det er meget vigtigt. Our children can see. Yeah. Where we've been. Jeg tror, Frederiks liv fik en fuldkommen ny vending, fra han lærte Mary at kende. Og da de så blev forlovet og gift, og så stiftede familie, så har Frederik fået et sted, hvor han kommer fra, hvor han hører hjemme. Alt det potentiale, der var i ham, og mere til, synes jeg, er kommet til udtryk. Han er blevet frigjort, og han er ikke bange for at træde frem. Og han gør det også på en helt anderledes afslappet og naturlig måde. Hej. Hej Bella. Hej Rødder. Hej Vincent. Hej Sine. I ser frisk ud. Jeg har været i stranden, far. Prøv lige. Hvad har I to lavet, Josefine og Vincent? Vi har smagt noget kage, Maja og Isabella. Ja, vi har lavet kage til i aften. Mm. Men det er da ikke slikkeaften i aften, er det? Far, er du lille der? Far? Ja. Vi er store, og jeg har en lille firkant, ikke? For jeg kan se jer. Så jeg er mindre end jer. Jeg er mindre end jer. Er der noget, I kunne tænke jer fra Rio? Hvad? Nej, der går lige 7 dage mere. Vi skal have nogle mere medaljer. Jeg skal jo hæppe på nogle af de danskere, der kan få medaljer. Ikke? Dem, der sejler. Der er sejlerne, kan få nogle medaljer. Christian, hvad med sejlads? Hvordan er det gået? Den er ikke startet endnu. Hvad, jeg troede, den var startet? Så skal vi også, du skal være klar til, at vi kan sejle, ikke? Vi snakkes ved, ikke, gutter? Elsker jer. Jeg ringer igen snart, ikke? Hej, Vincent. Vi ses, skat. Ja, vi lægger på nu. Hej. Ha' det godt. Bum. Så lukker den. Får det ikke meget bedre. Kom så, gutter. Lad os se, hvad vi kan finde ud af. Skal du ikke have en gren? Hvad? Skal vi gøre det? Græn, det holder på varmen. Så man kan faktisk godt sove på sådan noget her, hvis man sover ude i skoven. Historier om fuglene. De flyver meget langt, sådan nogle gæster. De flyver flere tusind kilometer. Langt op til i Atlanten. til Grønland og til Island og sådan steder. Så man kan se, hvordan den kan folde ind. Prøv at se, der er biler, der er små edderkopper, der går. Ah, det sker ikke noget. Jeg har også to børn, en dreng og en pige, ikke, som jeg... Min søn og min datter, de skal også starte i skole nu, i 0. snart. Jo, det er godt, du skal have den helt her. Det tror jeg faktisk. Det er fuldstændig godt. Godt set, du. Du skal spænde en lille smule, ikke? Det gør ikke ondt. Wow, du slyver fuglen fra gren til gren. Hold fast der. Okay, nu prøver vi. Træk nu. Hvor er du sej? Er det dejligt? Ville, du er så sej. Var det fordi du ikke er? Bang! Sådan. Han har et behov for at kaste sig ud i noget ekstremt, og at komme på lige fod, hvor man er bare den menneske, man er, med de evner og færdigheder, man har. Hænge sammen med, at han for alt i verden vil ikke være set, som om han har fået noget givet. At alt, hvad han gør, er noget, han har arbejdet for og fortjener. At han kan finde ud af det. At komme videre. Det er med, du send me and. It's a paradox. Okay, prøv det igen. Stories about our common challenges and the opportunities we share. Stories that find their way to the next generation as well. The good as well as the bad. The problems as well as inspirational solutions. Så det her, der snakker vi helt sikkert en total genopførsel af skolen selvfølgelig. Armeringen gør så, at skulle skolebørnene være derinde eller andre, så får man ikke sten i ansigtet, så det holder simpelthen sammen på det. Og det er det, tanken er med mange af de skoler, der er blevet ødelagt af jordskælvet herude på Tjok. Building, look at the cracking there, yeah. And look at that massive crack from the base. Yes, I got it. There. Oh yeah. The first shock collapse looked like a sandwich, and 13 people lost their life. In here? Yeah. Right. I have seen things that I would never, and I normally never see with my own eyes. I've seen the facts of life, which is how Nepalese people, particularly the ones that have been affected by the quake, how they have coped with the disaster. To sum it all up, I think you're all very brave, and the Nepalese population is extremely courageous and has a very strong will. Når du afleverer talen, at du ligesom være opmærksom på, at det der, det henviser til det her. Vi går ind ad den her dør. Talerstolen står lige foran dem. og de går ud i samme side igen. Ja. Og det siger, ja, det giver sig selv det her. Det er cirka om 3 minutter. Ja. Thank you very much. But our society is based on compromises, finding common ground, even on difficult matters. Stories that find their way to the next generation as well, and constructive conference. Thank you very much. I don't know. Den erfaring, jeg har tilegnet mig fysisk og selvfølgelig også mentalt, er i høj grad med til at give mig et overblik den dag, det bliver min tur. Men det er klart, jeg vil være med i min egen lille virksomhed, kan man sige. Og fordi det den måde, jeg ligesom er uddannet på langt hen ad vejen, at man er med i. Og mennesker betyder alt, som man siger. Men i virkeligheden at være opmærksom på, at alle led i virkeligheden har det godt, er effektive, ikke? Og der er en mening med, at de er der. Fordi så kan vi virkelig få noget af det hele sammen, og sørge for, at næste generation, for mit vedkommende, kommer til at få en rigtig stærk platform og et fundament, så de fortsætter med at være regenter i uafbrudt, ikke? Som vi har været i 1000 år i Danmark. Ikke? Jeg tror måske den tvivl, at Frederik har haft i en tidlig alder, måske stammer fra, at han havde svært ved at forene det med, at han kunne både være sig selv og være sig selv i den rolle. Men i dag er det de to tanker forenet. Han er bare sig selv og den, han er i den rolle, han har. Det er bare forskellige scener, at man skal træde ud af og ind i. Så skal man ikke bare gøre uden noget, Christian? Nej, Christian. Så det skal du ikke starte med det der, fordi så får du ikke tid til andet. Vel? Christian, du skal ikke gøre det hver gang, men okay nu. Prøv at se hunden der. Den står og hygger sig. Hvis Christian spurgte til sin fremtid efter mig, jamen, så ville jeg jo også, så ville jeg faktisk svare ham rimelig sådan lige ud af landevejen, hvad det vil sige at være en konge og være en monark, og hvad det indebærer. Og selvfølgelig set med mine øjne, uden at gøre for meget fiksfakserier ud af det. Skal du med til at trække op, Pelle? Det er store nok. Du kan også prøve at sætte den i øverst. Og at det egentlig ikke er noget at frygte. Jeg kan jo selv huske, hvordan jeg havde det som knægt. Du skal fat i toppen, ikke, så vi kan sætte den først sammen. Det endte med at blive lidt for meget en frygt, end egentlig en behagelighed. Den skal ind igennem det her flitter her, ikke? For mig er det selvfølgelig at ikke afmystificere det, men i hvert fald gør det lidt tilgængeligt for en dreng på 10-12 år. Hvis jeg kan se, så trækker du masten til øverste del af masten tilbage, kan du se det? Er du der? Det med at kunne være regent er selvfølgelig spændende værv, og flot værv, og synligt værv. Men jeg er da meget ops på, at min søn skal selvfølgelig styrkes og være så meget klar til som muligt. Det er et værv, som man får væsentligt mere ud af, hvis man kan tale om det på et relativt tidligt tidspunkt. Hvad er det, der venter, og hvorfor gør du sådan her, og skal vi det her, og nu skal vi sådan her. Og det kan jeg så se, at det sådan gør jeg med mine børn, ikke? Og selvfølgelig med mine efterfølgere. Ikke? Hvad er vigtigt for en? Hvad er ens værdier? Hvad er de absolut vigtigste værdier, som man skal give videre til sine egne børn? Og det er med til, at når man lærer en selv bedre kender og vilder i den person, man er, så bliver man lige præcis den, man skal være. At skulle blive konge i dag er jo i tilfælde at bygge erfaringsgrundlag op og en livserfaring, som jeg synes, jeg har rigtig godt fat i nu, og som jeg er meget, meget tilfreds med. I høj grad takket være min hustru og min familie, mine børn og den del af familien, at du ved, du har et fantastisk støttehold, for at bruge det udtryk, derhjemme, som vitter det godt, og som bakker dig op i virkeligheden på alle måder. Ikke?